plan. Det bliver alle tiders kup. Kuppet over alle kup. Skide godt. Hold da op. Hvad siger du så, Kjeld, hva'? Jeg ved ikke. Jeg må tale med Yvonne først. Egon, jeg håber ikke, du opfatter det som noget personligt. Det er jo ikke, fordi vi har noget imod dig som mennesker og sådan. Men du kan jo nok forstå, at som det hele nu ser ud, så kan vi jo ikke forsvare at dig som gudfar for lille Kjeld. Sådan et lille barn har jo krav på at vide, hvad det kan regne med. Og derfor har vi tænkt os at bede Benny om at være gudfar i stedet for. Ja, han er jo godt nok ikke meget bevendt, men hvad? Han er her jo hele tiden og kan give en hånd, og det er måske det, man har mest brug for i det lange løb. Egon, jeg tror godt, jeg ved, hvad der er i vejen med dig. Du har storartede idéer. Storartede, det må man sige. Det, der er i vejen med dig, det er, at du aldrig har nogen plan. Det begynder så godt, og så ender det hele i skud og mudder, fordi der aldrig er nogen plan i det, du foretager dig. Der kunne du godt lære lidt af os husmødre. Hvor var vi henne, hvis ikke vi lavede en plan, og vidste nøjagtigt, hvor meget vi skulle bruge hver gang? Som nu sådan en barnedåb. Ja, hvor var vi henne uden en plan? Det ville jo gå fuldstændig i skud og mudder, ligesom det gør for dig hver gang. Se, nu kommer for eksempel politiet. Ja, det er storartet. Det er fantastisk. Det er utroligt. Det er det samme hver gang. Det er det samme hver eneste gang. Det er lige meget, om det er i Valby eller på Mallorca, om det er i Jylland eller i Paris. Det er det samme hver eneste gang. Man har en plan. En genial plan, som ikke kan slå fejl. Og så er man omgivet af hundehoveder og hængerøve.